stedet for at stå og glo. Med hvad? Hvorfor er du ikke gået hjem? Så her var den. Jeg vidste, at den var der. Så det skal fejres. Det er fint, tak. Det er en ordentlig skruetrækker, du har der, hva'? Er du ny her? Nej, jeg arbejder her slet ikke. Eller, jeg er bare med til at skifte rørene i solariummerne. Du er Susse. Jeg så billederne ud på væggen. Det er min mand Bent, og han er død. Han skulle altid fotograferes. Skål. Ja, det var det. Jeg må videre. Farvel. Tak. Kan du godt køre bil? Ja, hvorfor skulle jeg ikke kunne det? Okay, jeg vil bare lige tjekke. Hej, hej. Hej. Hui. Venstre. Til højre. Kom med ind og få en taxa. Nej, jeg vil helst ikke med ind. Hvorfor ikke? Det vil jeg bare ikke så godt. Så vent lige herude. Værsgo. Så vil jeg forlade dig. Vil du ikke godt blive her lidt, bare indtil at falde i søvn? Det kan jeg ikke. Ved du hvad, så får du 5.000. Ja. Jeg bliver nødt til at sætte de rør op, så jeg skal hjem. Ved du hvad? Jeg kan ikke lide at være her alene, fordi der har været en masse indbrud. Okay, men så bliver jeg herude. Bliver du herude? Ja, så kan jeg sidde og holde vagt, eller hvad man kalder det. Så får du 5.000. Jeg tænkte, at du vil gerne have noget varmt på vagten. Så er der også lidt drikpenge. 5.000. Ja. Jeg kunne ikke rigtig sove, skal jeg sige dig. Nej. Vil du have lidt tæppe? Nej, det er fint. Jeg tager bare noget te. Tak. Det er bare ærgerligt, at man ikke kan se stjernerne i nat. Det skulle blive skyfrit på torsdag, siger de i radioen. Så kan det være, at du kunne sætte dig herud en tur. Tag en pude med eller noget.